Ønsker du også den bedst mulige pris på overnatning, men oplever, at din aftalepris ikke altid er den bedste, når du vil booke? Det har vi gjort op med, og derfor tilbyder vi dig nu en dynamisk prisaftale. Dette giver en procentrabat på dagens pris året rundt, så du altid er sikret den bedste pris. Prisen vil være lavere i vores lavsæson, når du booker i god tid, og på de ugedage, hvor der er mindre run på. I travle perioder vil prisen være højere, men du får altid den samme rabat året rundt. Som en ekstra bonus får du yderligere 50 kroner rabat, når du booker direkte på vores hjemmeside. Finder du mod forventning et bedre tilbud, kan du altid benytte dig af dette. Blot vær opmærksom på, om du har de samme fordele som i din aftalepris. Så husk at booke i god tid, og at din aftalepris hos os er fleksibel, så hvis dine planer ændrer sig, kan du altid ændre eller annullere din reservation.